Nej, nej. Klar igen. Bare ikke noget. Jamen, jeg ramte dig engang. Jamen, du må ikke skyde så. Okay, undskyld. Nej, det er ikke skidt. Jo, den er. Det er jo ikke sjovt, det der, vel? Okay. Jeg kan jo ikke tage på munden. Så skulle jeg lige gøre beskidt, men du er fucking sejt her. Hvor er du godt klog. Det er en lang video. Ah, den er grim. Kan I ikke ramme bedre? Kast! Jeg skal ikke se det. Okay. Welcome to this shithole. Come on. Wow. En gang til. Hey, kom. Får ikke nok fart på. Nå, så tag med til løb. Ja, han gjorde det lige andet på benene uden at være. Kom så. Run, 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 bitch. Sidste gang. Hvad så? Hvad så? Gider ikke aflægge dig? Jo. Det er freestyle med bolden lidt.